Mit navn er Janus, og jeg vil i dag vise, hvordan man kan lave sin egen vandpibe ud af fysikting. Hvis man nu kommer over til bordet her, så skal man bruge sådan en lille gummiting, og der skal være 2 huller i, det skal der simpelthen være. Og sådan en trakt, det er nok bedst at have en i metal, fordi sådan kan godt smelte. Så skal man bruge sådan en kolbe, sådan her. Så skal man bruge sådan en lille gummislange, så skal ned over vandet. Så skal man bruge sådan en her lang gummislange, som man så kan suge af. Så tager man gummitingen, så tager man den her lille gummi i, den lille gummislange, putter den ned i hullet. Så putter man den så ovenpå, sådan her, så den går ned over vandet. Tanken skal så være samme hul, bare på den anden side. Sådan her. Og så putter du simpelthen bare slangen ned i. Sådan der. Og så er det bare vand ned i, og så kan det lige komme herover. Og så skal man bruge sådan en metalskår, som man også kan finde i fysik. Der skal man så banke nogle få huller ned i, som I kan se, jeg har gjort her. Den putter man så ovenpå. Der skal så være noget sterol rundt om, noget sølvpapir rundt om, sådan den der ikke smelter. Og så suger man ellers fra. Og jeg har så en, der er lavet færdig herude. Og som man kan se, så virker den ligesom en normal vandpibe. Det var færdigt slut. Håber I kan få brug for den her viden.